Alfred bor med hans mor og far i et lille hus i Odense. Han er lige blevet 14 år for 1 måned siden. Han stresser meget for tiden, sikkert på grund af skole. Ellers ved jeg ikke noget. Men i dag skal han til en lille skolefest. Festen varer 3 timer. Mindst, så han må gå alene hjem omkring midnat. Efter festen går hans søvnige krop hjem efter en lang nat. Atmosfæren er kold. Han ville ønske, at han havde taget en lommelygte med gennem den mørke nat. Hans venner er gået hjem selv, men det gjorde de for en halv time siden, nemlig når det ikke var særlig mørkt. Men så pludselig hører han noget for ikke så langt væk. Regn. Det aller værste tidspunkt for regnvejr. Men ikke langt væk fra hvor han står, er der en hytte. Han kigger mod den vej. Han var i gang med at gå. Og så kigger han tilbage på hytten. Han tager hans mobil og skriver til hans mor. Hej, kommer ikke hjem i noget par minutter. Og så gik han ind i hytten. Inde i hytten er der varmt og lunt. Der er stadig regn, der kommer ind i hytten. Men så lyder det udenfor. En gammel mand med en gammel pistol søger skoven og er på vej mod hytten. Alfred skynder sig ud. Han gemmer sig bag et tykt træ. Høj dig, din morsvin, vis dig selv, råber manden med pistolen, og så skyder han manden igen. Alfred løber så hurtigt som muligt, men det er alt for mørkt. Han går i stedet dybere og dybere i skoven. Alfred bliver ved med at løbe. Til sidst har han sidestik. Han falder om, tabt i den store skov. Alfred prøver at ringe til hans mor, men der er intet batteri. Høj dig, du går ingen steder. Tag for dit hoved på pind. Han løber den modsatte vej. Sidst er han tilbage i hytten. Når han kigger bag sig, ser han endelig manden. Han har et underligt, grimt ansigt. Han løber ud på gaden. Han løber straks hjem. Men når han det? Han falder om. Blod i munden. Prøver at trække vejret. Men der er kun blod, som kommer ud af munden. Han kigger ned, og endelig forstår han det. At han er død.